Så står der jo på søkortet den engelske kanal, og så prinsen morer sig jo meget med at tage en kuglepind, strege engelsk ud, og så skriver han den franske kanal. Jeg kan berette om en historie, øh, hvor vi var på øh, en sejltur ned til en lille by, der hedder Duarnay i Frankrig, og øh, hans kongelige i Højhed, Prinsen, skulle ned og sejle kapsalæs. Og øh, det er jo en lang tur øh, igennem Kielerkanalen og ned igennem den engelske kanal, som øh, prinsen jo yndede og kalde den franske kanal. Fordi det der med den engelske kanal, det synes han ikke var, var passende. Så når man satte sådan en søkort op nede i den kongelige afdeling, hvor man viste, hvor man lå og sejlede hen, så står der jo på søkortet den engelske kanal. Og så prinsen morer sig jo meget med at tage en kuglepind, strege engelsk ud, og så skriver han den franske kanal. Og så klug grinede han simpelthen, fordi det, synes han, var så vildt. Når vi kom derned, så øh, var prinsen jo kendt, fordi øh, han, han sejlede meget kapsalas. Han sejlede i en øh, speciel sejlbådstype, der hedder en drage. Øh, og de tog faktisk rundt øh, i en stor del af Europa og sejlede de her kapsalæser. Og han havde mange øh, venner og bekendte, som, som var med, blandt andet et, et vennepar fra Hongkong. En øh, rig øh, Hongkong købmand, faktisk. Og han øh, gjorde det, at i stedet for at tage sin egen drage med hele verden rundt, så købte han en ny, når han kom frem. Fordi det var faktisk billigere. Og så solgte han den, når han skulle afsted igen. Øh, og de boede så ombord på kongenskibet. Øh, fantastisk øh, hyggelige mennesker. Ikke fordi vi var forfærdeligt tæt på dem, men når de kom ud på dækket, så spurgte de altid, hvordan vi havde det. Og de havde altid gaver med til os, så det var, det var fremragende. Vi er i Normandiet faktisk. Ja. Der ligger sådan nogle små bugter, hvor der er, er læ til at ligge og sejle de her kapsales. Man er ikke ude i, i kanalen eller i, i Atlanta, der hedder for den Man ligger inde i nogle bugter og sejler. Og øh, efter alle de her salaser er overstået, så er der altid en stor fest om aftenen. Og denne øh, Dannebrogs besætning, dem der ikke er på vagt, de er selvfølgelig inviteret med. Sammen med alle sejlerne. og... Alle de øh, dommer og hvad der nu ellers er i, i den forbindelse mødes i et stort telt, og så bliver der serveret en fantastisk menu med tilhørende rydvine. Prinsen øh, behager jo at komme som en af de sidste, så alle er bænket, når prinsen kommer. Og øh, den sidste, øh, så læs jeg var med på, der kommer prinsen så gående sammen med øh, skibets doktor, som jo fulgte ham. Hele vejen igennem. Og så kommer han hen til vores borgere. Og så står han og kigger lidt. Og så siger prinsen. Ah, de har allerede fået rødvin. Det er godt, siger han så. De kan bare drikke alt det, de vil. Jeg har doktoren med. Og hun har piller. Og så skrælt grinede han simpelthen. Og så gik han jo hen og satte sig der, hvor han skulle være. Det var en fantastisk aften. Og så venter man jo bare på, at festen er forbi, fordi så skal han sejles tilbage til, til skibet. Og det var jo en af mine opgaver, det var at sørge for at sejle luben. Og øh, man sejlede selvfølgelig ikke, før prinsen havde lyst til at, at, at tage tilbage til Dannebrog. Men det blev aldrig specielt sent, vil jeg sige. Så det, det var fantastisk at opleve.